Det er torsdag, må det være. Torsdag den 3. maj. Og jeg siger farvel til Lauenburg, hvor jeg er på vej ud i Elben. Og her skal jeg så lige sejle nogle ganske få kilometer opad, før jeg drejer ind i Elbe-Seidekanalen. Men bortset fra skibsværftet her, som måske ikke lige er så kønt, så er selve byen derhen, den ser jo fin ud. Så det kunne godt være, at man lige skulle have nået at gå en tur derhen, men nu skete der så meget andet, så det blev ikke lige den her gang. Det er som om, at Elben laver lidt ballade i dag. Det er godt, at jeg ikke skal sejle ret længe her. Fordi lige om lidt, så kommer Elbe-Seidekanalen, og den skal jeg ned af. Og min sanden, om så ikke Elbe-Seidekanalen lige kom her. Så der vil jeg sejle ind i håbet om at få lidt mere roligt vand at sejle på. Så ligger Scharnbæk vandelevatoren lige ret fremme. Og der er jeg henne om 4-5 minutter. Så må jeg jo lægge til og vente indtil jeg kan få lov til at komme med op. Der er lige kommet to sportsbåde ud derindefra, så jeg kan vide, om man bare får umiddelbart grønt lys til at sejle ind, ellers så må jeg jo lige lægge til og vente. Lige nu kan man se, at venstre kammer ligger oppe i toppen, og nu begynder de at sejle ud derfra. Nu kan jeg se, at bagerste skib det sejler ud, så nu skal karret så fyldes igen, og så bliver det kørt ned. Og så kan jeg forhåbentlig komme ind, når de andre skibe er sejlet ud. Så har vi fået lov til at sejle ind. Så begynder flyveturen. Det er ret imponerende at være inde i sådan et elevatorbassin. Marselisborg ligger lige bagved. Der er kun tre både, der skal med op den her gang. Så det kommer nok til at gå forholdsvis nemt. Man kan se, det er noget kraftigt dimensioneret kabel, der skal til for at løfte det her kammer. Og den der skruesnække, jeg ved ikke, om den begynder at køre rundt, når vi kører, men det ser i hvert fald ud til at være solidt lavet. Er vi lige straks ved at være oppe. Og så er turen slut for den her gang. I hvert fald i elevatoren. Nu har jeg så sejlet omkring 50 km her på Elbe-Seidekanalen. Og klokken er godt 3 om eftermiddagen, så det plejer at være et godt tidspunkt at stoppe på. Og så vidt jeg kan se, så ligger indsejlingen til den havn, jeg har valgt mig lige herinde. Men det ser vi. Nu prøver jeg i hvert fald at dreje ind. Der var en stor båd, der drejede ind lige før jeg kom, så noget tyder der på, at der er noget havn af en eller anden art. Og det ser der også ud til at være. Det ser faktisk meget fint ud. Og oven i købet, så kan jeg se, der er en gæstesteg der. Det er nok der, jeg skal lægge til. Og når jeg nu ser det, så kan jeg faktisk godt huske, at jeg har været her før. Så det var en udmærket havn. Jamen, det lykkedes jo endnu en gang at komme i havn. Og her ligger jeg jo fint. En dejlig havn. Jeg kan godt huske, at jeg lå her sidste år også. Der var jeg sammen med Henning og Anne. Så og her ligger en hollandsk båd, hvor i der var nogle mennesker, som jeg også lige hilste på i Lauenburg i går. Så det kan være, at jeg skal snakke lidt mere med dem. Også fordi jeg kender ikke ret meget til sejlads i Holland. Men kommer tid, kommer råd.